Det er fredag morgen, og jeg er på vej til lufthavnen. Turen går til Irland i dag. Jeg har lige set på den, så nu skal jeg skinne mig helt vildt. Jeg er i kirken. Jeg er i tur til kirke, hvor der skal være bryllup om lidt. Det var bagved, at vi ser alle de folk, der er mødt op. Det er lidt festligt. Så er brudeparret herovre bagved, fordi de blev gift inde i kirken, og det er ude nu i ishamrende kulde og til foto. Og med det tøj, hun er på, der bliver det rigtig rundt på skuldrene. Det er isen af hamrende 0 grader herovre nu, og vi står i hård blæst, det er meget koldt.